Hun går det herude med at prøve selv at putte tandpasta på. Mm, det har jeg gjort. Har du gjort det? Ikke så meget, Malle, men du er dygtig, og du er sød. Jamen, det er jo fordi, at jeg skulle gøre det på to, og så synes jeg, det var lidt svært. Ja. Vi må lige gøre vasken rent, efter I gør det så godt I kan. Her, Malle, og så børster I mor efter, ikke? Ja, men jeg kan ikke. Og det er godt, fordi jeg skulle det med to. Han børster. Så kan I lige øve lidt i at børste jeres tænder, ikke? Ej, man kan godt se jeres mor tandpleje, hva? Mm. Jeg har en seksårstand herinde. Ja, du har fået en seksårstand, det er rigtigt. Og mor? Ja. Det er bare fordi, først skyller man tandbørsten, og så putter man tandbørsten på. Ja, det er rigtigt, Malle. Og vi plejer at bruge tandtråd, ikke? Det gider vi altså ikke i dag. Nej, for det bliver jeg lyst til at spille på spillemaskinen, ellers så har vi ikke så meget tid. Ja. Amalie og Sofie vil gerne lade på spil, inden de skal ud til deres farmor og farfar. Ikke? Og det var den her sjove sæbe, vi købte. Og den dufter faktisk rigtig godt. Hvad står der? Jelly beans. Hand wash. Nå, må jeg se, hvor god jeg er til først. Ej, hvad er I gode. Husk runde cirkler, man skal helt ind bag de bæreste tænder. Er det runde cirkler under eller ned? På tykke fladerne, nu skal jeg prøve at vise jer, for det er jo tandplejer. Nu prøver jeg lige med venstre hånd, jeg er ikke så god til det, men på tykke fladerne, man må godt give dem gas, der må man gerne bare gøre sådan her lige ud. Men når man kommer herned, skal der helst være sådan nogle runde cirkler hernede, ikke? Sådan runde cirkler. Husk heromme bag det også. Ja, undskyld, jeg kan ikke med venstre hånd. Ikke? Okay. Og tandtråd, det kan I nok ikke selv gøre endnu. Det hjælper jeg jer med, men i dag slipper I for tandtråd. Okay. Hvad glæder I jer allermest, Tina? Skal jeg børste efter? Hvad glæder I jer allermest til? Åh, jeg skal da lige fjerne det der. Så kan jeg ikke sidde på viset. Jeg glæder mig mest til, at vi skal spille en klods med jord. Gud ja. Mor. Ej, kan I ikke se farfar? Han bliver klods med jord, så skriger jeg og griner. Mor. Ja. Ja. Mor, ja. Nu har jeg glemt, men bare fordi, jeg kunne prøve én gang at blive klods med jord. Nå, okay. Men jeg tror, at farfar, det kunne være så sjovt, hvis han blev det. Der er også den der video, hvor jeg blev klods med jord, og så bliver du det bare. Ja.